Hey YouTube, det står til her, og i dag vil jeg bare lige fortælle om, at vi har lavet en ny kanal, der hedder Mining Studio, som er til vores Minecraft-kortfilm. Jeg har lavet den sammen med nogle venner, og den vil vi satse på bliver sådan engelsk, altså i hvert fald mest til stumfilm. Men så jeg vil gerne bede jer om, hvis I gider, hvis I kan, skrive engelske kommentarer, så ja. Det var alt for den her gang. Okay, jeg håber, I går ind og subscriber og synes godt om den her kanal. Der er link i beskrivelsen. Okay, vi ses. Hej.